Ja. Så diffraktion, som også kaldes afbøjning, er et fysisk fænomen, hvor bølger ændrer retning og spreder sig, når de passerer gennem en smal åbning eller rammer en kant. Det har vi et lille eksempel på her. Yes. For at forstå det bedre, kan man starte med at se på, hvad der sker med bølger generelt. En bølge bevæger sig normalt i en bestemt retning, men hvis den møder en forhindring, f.eks. en væg med en åbning, ligesom her, så vil den ikke kunne fortsætte lige frem. I stedet så vil den sprede sig ud for åbningen. Det skyldes, at en bølgefront kan opfattes som bestående af mange små bølger, som hver især spreder sig i forskellige retninger. Når bølgen går gennem en smal åbning, så får disse små bølger plads til at brede sig, og det er derfor, at vi ser diffraktion. Ja. Et godt hverdagseksempel er lyd. Fordi hvis du står i et andet rum eller på den anden side af en væg, så kan du stadigvæk høre en person tale, selvom du ikke kan se dem. Det er fordi lydbølgerne bøjer rundt om døråbningen, altså diffrakterer. Diffraktion sker også med lys, selvom det er svært at se i hverdagen. Hvis lys sendes gennem en meget smal spalte, så vil det ikke bare lave én lys plet på en skærm, men i stedet så dannes der ligesom et mønster med lyse og mørke striber. Det skyldes interferens, hvor bølgerne enten forstærker hinanden, altså lyse striber, eller ophæver hinanden, mørke striber. Ja. Og man kan beskrive det her mønster matematisk med denne her formel, hvor at D det er spaltens bredde, og så har vi jo sinus her, og det her det er vinklen til en mørk stribe, og n'et det symboliserer et helt tal, for eksempel 1, 2, 3 osv. Og så har vi lambda, som er bølgelængden. Formlen her den viser, hvordan placeringen af striberne afhænger af bølgelængden og spaltens størrelse. Ja, og så vil jeg lige gå tilbage til videoen. For i forhold til, hvor kraftig diffraktionen er, så gælder der nemlig en vigtig regel. Jo mindre den her åbning er i forhold til bølgelængden, jo mere vil bølgen også sprede sig. Det betyder for eksempel, at lydbølger med en stor bølgelængde vil diffraktere meget, og det er for eksempel derfor, at vi kan høre rundt om hjørner. Og lys med en lille bølgelængde vil diffraktere mindre, og derfor går lys mere lige ud. Så kort sagt er diffraktion bølgers evne til at bøje rundt om hjørner og sprede sig. Det er et vigtigt fænomen, fordi det viser, at lys og lyd opfører sig som bølger, og det kan bruges blandt andet i teknologi som optik, mikroskoper og lydsystemer.